Det næste billede er et billede af et diagram. Diagrammet viser indholdet af planteplankton, dyreplankton, fosfor og kvælstof, alt efter måned og årstid i en sø. Jeg vil starte med at forklare lidt om planteplankton og dyreplankton. Plankton, det er organismer, der lever i havet, søers og floders frie vandmasser og føres mere eller mindre passivt omkring af vandstrømmen. Specifikt planteplankton er alger, der lever i det øverste vandlag, hvor de udnytter sollyset til fotosyntese. De er klorofyl og andre stoffer, der indfanger sollysets energi, som bruges til at opbygge et organisk stof. Planktonalgerne er det første led i de frie vandmassers fødekæder. De danner det organiske stof, som f.eks. dyreplankton-organismer bruger til deres stofskifte og vækst. Og specifikt om dyreplankton. Dyreplankton udgøres først og fremmest af encellede flagellater og ciliater, samt flercellede hjuldyr og krebsdyr. I havet er vandlopper og lyskrebs de almindeligste krebsdyr, men i ferskvand er det daphnier og vandlopper. Dyreplankton opholder sig i de frie vandmasser hele livet. På grafen kan man se, at der er specielt meget planteplankton og dyreplankton i foråret specielt, hvor det specielt er i marts, hvor planteplankton topper, og i april-maj måned, hvor dyreplankton topper. Og så kan man se, at de falder, eller indholdet falder i løbet af sommeren og stiger igen i løbet af efteråret, dog meget, meget lidt, og så falder det så drastisk under vinteren. Og så kan man se, at planteplankton, det er det, der er mest af i søen, og dyreplankton er det, der er andet mest af i søen. Men det skifter, når de kommer ind over vinteren, hvor begge falder, og hvor det bliver fosfor og kvælstof, som så er mest af. Og fosfor og kvælstof er det så det, som jeg godt vil forklare om nu. De danske søer har i dag generelt en ringe vandkvalitet, hvilket skyldes, at de tilføres betydelige mængder næringsstoffer. Især tilførelsen af fosfor er afgørende, fordi fosfor oftest er den begrænsende faktor for produktionen af planteplankton. Den rigelige tilgængelighed af fosfor betyder, at de fleste danske søer er uklare og med en flora og fauna, der adskiller sig væsentligt fra den upåvirkede tilstand. Den vigtigste del, eller nu vil jeg så snakke om kvælstof, og den vigtigste kilde til kvælstof er jordens atmosfære, som indeholder ca. 78% kvælstof i molekylær form. Kvælstof er afgørende for mange biologiske processer, og det indgår f.eks. i alle aminosyrer. Kvælstoffets ammoniumioner kan bindes til humus og ler, så kan de negativt ladede nitrationer ikke fæstes i jorden. Dertil kommer, at de så er let opløselige, og at de hurtigt bliver flyttet nedad i jorden. Og her kan en byge på 10 mm regn altså flytte nitratet 10 cm nedad i sandjord og 5 cm i lerjord. Og den her udvaskning af store mængder af nitrater fremkalder eutrofiering i vandløb, søer og fjorde, som er når vandet får for mange af de her næringssalte, som især er nitrat og fosfat, hvor vandet så bliver mere uklart. Og i diagrammet kan vi så se, at der er specielt meget af de her to stoffer i vinteren. Der er også en smule af det i efteråret, men der er altså næsten intet af det i forhold til dyreplankton og planteplankton hen over forår og sommeren. Hvilket vil sige, at dyreplankton og planteplankton klarer sig bedst i forår og efterår, og kvælstof og fosfor klarer sig bedst i efterår og vinter, og klarer sig rigtig ringe i forår og sommer i den her sø.